Welcome to Return 2030. Today we're going to go talk to Martin Keller. He's planning on doing a Copenhagen Bug Fest, and it's going to be interesting for them to actually know what to do about the situation we are in and to work with the SDGs in a fun, different way. So we're going to have fun. Don't you think, Ella? Hej. Hej. Velkommen til, og tak for fordi du havde lyst til at tage imod stafetten fra Sten Hildebrandt. Ja, og tak for det. Det er faktisk første tråd. Jeg har lige nu der har jeg 2 tråde. Så Catherine Richardson, hun var den første, og så blev den sendt videre til Sten Hildebrandt, og nu har han så sendt den videre til dig. Ja, fint. Hvis du skulle nævne én ting, som jeg kunne gå ud og gøre i dag, eller som seerne ville kunne gøre i dag, for at leve et mere bæredygtigt liv, hvad skulle det være? Altså én ting, hvor du tænker... Altså det første, det er at tænke anderledes. Det er simpelthen ikke nødvendigvis handling, men det er også bare, at vi begynder at tankesætte, hvorfor vi skal gøre, som vi gør, ændre. Forstå, altså modtage viden om, hvordan vores jordklode har det, hvordan det prognoserne for vores fremtidige sådan, klimaforandringer, demokratiers udvikling, menneskerettigheder, fødevareproduktion. Man begynder at tænke, hvorfor vi skal ændre det. Det er det første faktisk. Vi er nødt til at forstå det først, og så handle. Og spise mindre kød er en meget konkret måde. Det er der mange, der siger, men det er meget, måske det er helt banalt til sidst, men det er meget svært for os at spise mindre kød, fordi vi er opdraget til at spise meget kød. Altså modtage de, kan man sige, budskaber fra forskerne, det siger, at vi er i gang med en masse løsninger, og så fat i dem og bruge dem, hvor vi har mulighed for at bruge dem. Rettidig omhu. Ja, og i talsæt det, altså til hinanden, fortælle hinanden, at vi skal gøre det anderledes. Når vi ser vores naboer eller venner gøre noget, der ikke er godt, så i talsæt det. Du har en festival, der løber i stablen den 21. og den 22. september her i København, der hedder Copenhagen Bug Fest. Hvilke verdensmål berører de, og på hvilken måde? Det måde, jeg arbejder med verdensmålene på, det er at arbejde med alle verdensmålene på en gang. Altså, jeg ser verdensmålene som en organisme. Alle 17 verdensmål hænger sammen. Og insektet er jo en perfekt måde at være konkret på, både for børnene og voksne. Når de først har smagt en græshoppe og fundet ud af, at det smager faktisk rigtig godt, med ingefær, gurkemeje og salt, så vil alle spise den. Hvorfor tror du, at insekter som føde er vigtige at introducere til din festival? Altså det er vigtigt at påpege, at vi ikke siger, at insekter løser alle problemer. Ved at spise insekter løser vi ikke klimaforandringer. Vi løser ikke alle problemer, men det er jo bare en del af en løsning, af en mangfoldig løsning. Det er det, der handler om. Så insekter, som sagt, er et konkret, håndterbart, visuelt, sanseligt, at du kan simpelthen se et helt dyr, og så spise det. Og det her med, at det er gode eksempler med, at hvis man producerer 1 kilo oksekød, så bruger man mellem 19.000 og 20.000 liter ren drikkevand, for at en ko kan producere 1 kilo oksekød. Når man producerer insekter, så får de væsken fra det grønt, de spiser, så man bruger ikke rent drikkevand. Så bare det. De prutter og bøvser heller ikke med metangas, så de påvirker heller ikke klimaet, ligesom køerne gør. Og de kan være millioner sammen på lidt plads. Og så kan de spise vores bioaffald, så man kan lave sådan en cirkulær produktion. Bioaffald, insekter, protein. I have your bear somewhere. It's down here. En fin. Og det er jo en stafet, og hun hedder Jasmina. Jasmina. Så jeg vil bare sige, at professor Catherine Richardson har inspireret mig meget, og Sten Hildebrandt, professor, har inspireret mig rigtig meget, de snakke, vi har haft, de 2 personer. Og så har Flemming Bessenbacher inspireret mig i de oplæg, jeg har hørt ham holde i vores arrangement Jorden kalder, som vi har lavet sammen. Det har været meget inspirerende. Jeg synes, Flemming Bessenbacher skulle have stafetten. Ja, men jeg håber, at han vil tage imod den, og jeg vil meget gerne snakke med Flemming Bessenbacher, og jeg skal nok hilse ham. Ja, tak. Godt. Så Martin, tusind tak, fordi du ville være med, og tak for det kæmpe stykke arbejde, du gør. Ja, det er så inspirerende. Ja, tak.